Det var TV-avisen torsdag den 9. november. God aften. Det er fra Berlin. Muren er faldet. Hvad? Tager du pis på mig, eller hvad? Nej, Mona. Vi går i gang med en ekstra udsendelse nu. Giv mig telefonen. Ja, hallo? Ja, hej Mona. Altså, er det rigtigt, hvad han siger til mig, eller ja, hvad? Ja, fuldstændig. Altså, Berlinmuren er faldet. Hvad? Altså, de har lige offentliggjort det på et pressemøde, og det er fuldstændig vildt. Okay. Ja, men altså, jeg skal nok holde jer opdateret. Jamen, vi afventer nyt fra dig så. Ja, selvfølgelig. Ja. Men det lyder jo fuldstændig vanvittigt, det her. Jamen, det er det også. Hallo? Hallo? Altså, hvad sker der? Laver vi den ekstra udsendelse, eller hvad? TV-avisen med en ekstra udsendelse. God aften. Vi starter i DDR, hvor der netop er indløbet en melding om, at DDR-borgere, som vil til Vesttyskland, de kan forlade landet nu. Men spørgsmålet er, om det socialistiske enhedsparti kan og skal bevare magten over de 17 millioner østtyskere. Her til aften er folk fra både Østberlin og Vestberlin strømmet ud på gader og har forsamlet sig ved muren. Og vi har nu fået vores DDR-korrespondent Vagn Worm i studiet. Og Vagn Worm, hvilket nyt har du fra DDR? På et pressemøde her kl. 19, ja, der blev det meddelt, at borgerne af DDR kan nu rejse frit, hvorhen de vil. Og en journalist spørger, fra hvornår træde det i kraft? Og Günter Schabowski, han er temmelig forvirret og bladrer løs i sine papirer og kigger rundt og helt. Og så siger han, med det samme. Ja, og hvordan var reaktionen så blandt de tilhørende? Jamen, alle var i chok. Det er, når man har holdt DDR-borgerne indespærret i 28 år i Østblokken. Ja, okay. Og vi siger tak til vores DDR-korrespondent Vagn Worm. Og mens vi venter på nyt fra Berlin, så vil vi vise en reportage om DDR fra 1961, året hvor muren blev bygget. I dag er hele Vestberlins grænse til Østberlin afspærret med pigtråd i form af en kinesisk mur. Engelske soldater holder vagt på den vestlige side af muren. Amerikanerne er kørt op foran muren som en advarsel, og at østtysk politi og militær står over for amerikanske kampvogne. Østtyskerne og amerikanerne ser hinanden nøje i kikkerter. De uniformerede østtyskere kan ikke lide at blive filmet og forsøger at ødelægge optagelserne. Føler østtyskerne sig særligt tirrede, rykker de frem med vandkanoner og tåregas. Muren er ikke overalt en mur. Her er gaden kommet til at ligge på vestsiden, men den ene husrække på østsiden. Det er i flere tilfælde sket, at beboerne i lejligheder har våget springet ind i vestsektoren. Nogen med held, andre er blevet dræbt eller kvæstet i fald. Familier er blevet adskilt. Mellem dem er muren og pigtråden og soldater. Og vi har nu fået DDR-ekspert Mogens Krim i studiet. Og Mogens, vil du i korte træk fortælle os, hvorfor blev Berlinmuren opført i 1961? Jo, det vil jeg gerne. Berlinmuren, det er et symbol. Det er et symbol på den kolde krig. Og det resulterede i delingen mellem øst og vest. Europa. På den ene side af jerntæppet har vi Østeuropas kommunisme. På den anden side det demokratiske og liberale Vesteuropa. Og siden 1945 har der været spændinger mellem de to styreformer. Med Marshallhjælpen i slutningen af 40'erne blev konflikten optrappet og delte landet i to. Det førte til store økonomiske forskelle mellem de to lande, og mange østtyskere ønskede at komme ud af Østblokken. Det ville DDR sætte en stopper for, og derfor opførte de muren. Men så forsøgte folk i stedet at flygte over muren, desværre for mange med døden til følge. Vi husker jo alle den unge mand, som lå fanget under ståltråden og lå og råbte om hjælp i flere timer, uden at vagterne gjorde noget.
Ingen vidste, om de skulle skyde ham eller redde ham, og han endte med at forbløde. For andre lykkedes det ved at grave lange tunneler under muren. Man forstår jo godt, de ville flygte. Mange har stået i kø, kilometerlang kø, for at få et enkelt brød. Og de overvåges og undertrykkes af Stasi-politiet. Og folk bliver sat i fængsel for at kritisere det kommunistiske styre. Tak. Og vi siger tak til Mogens Krem. Dette var TV-avisen med en ekstra udsendelse. God aften. TV-avisen God aften. Også i aften starter vi i DDR og Vesttyskland. Det hele begyndte i nat, da den østtyske regering meddelte, at DDR's borgere atter frit kunne krydse grænsen, og flere tusinder af østtyskere har benyttet sig af muligheden. Det, I nu skal se, er afslutningen på 28 års undertrykkelse og forbud mod at rejse frit. Vi lader bedlerne tale for sig selv. Og vi har igen fået Mogens Krem i studiet. Og Mogens, hvad siger du? Hvad? Jamen, det er sgu så stærke billeder, jeg kan... Jeg kan ikke sådan rigtig sådan beskrive, hvad jeg føler. Nej. Ja, okay. Og vi siger tak til Mogens Krem, og så har vi fået en reportage hjem fra vores journalist Jens Nauntofte. Her har vi rent jo sagt karnevalstemning siden i morges. Da solen stod op over Berlin, der var muren her fyldt med øst- og vesttyskere, der holdt happening med champagne og morgenkaffe. Men så rykkede de østtyske militære ind og overtog muren, og nu står DDR's repræsentanter solidt placeret om på muren, som jo i øvrigt ligger i DDR. Og for øjeblikket er der sådan nogle mennesker herhenne, der er i færd med at rive muren ned på deres egen facon. Og faktisk har de væltet en af disse betondele, som faldt ned for et øjeblik siden. Og nu er de ved at rive den næste ned, ligesom det kan ses, at det vesttyske politi er altså rykket ind og gået i en slags union med de østtyske militære. Ja, det her er virkelig berlinerstemning. Og med disse fantastiske billeder fra Berlin, vil vi gerne takke af for i aften.